og tak fordi vi måtte komme. Vi er sygeplejersker. Jeg hedder Nadja. Og jeg hedder Kenneth. Og vi kommer fra et stort sygehus, og vi arbejder på en afdeling, som har med fordøjelsen at gøre, en mave-tarm-afdeling. Og vi vil fortælle jer lidt om fordøjelsessystemet, om mundhule, og på vores fagsprog, der hedder den cavitas oris. Det er det første. Det er jeres mund. Det er her, hvor I putter maden ind. Altså den første del af det, der hedder fordøjelsesprocessen. Det er det, der sker i mundhule, når I putter maden i munden. Det er også det, I kan se herovre på vores lille ven, vi har taget med. Man kan se tungen her og tænderne. Og det, alt det her inde, det kalder man mundhulen. Helt indtil bag ved svældet, inde ved jeres drøbel, den der I kan mærke og se i spejlet nogle gange, når I kigger ned i munden. Ja. Tænderne, og på vores fagsprog hedder det dentes. Ja. Her der kan I se et helt tandsæt, og I skulle gerne have fået de fleste af jeres tænder nu, fordi man er faktisk født med 2 sæt tænder, og der er nok nogle af jer, der har tabt jeres tænder. Er det rigtigt? Har I haft rokketænder? Ja. Fordi inde bag dem, der hedder mælketænderne, der sidder nogle blivende tænder, som er vores voksentænder. Og alle dem skal I gerne have fået, når I bliver 18 år. Tænderne, det er det, man bruger til at tygge maden med. Det I bider maden over med, så maden den bliver mindre stykker. Ja, mindre stykker. Så vil jeg fortælle jer lidt om tungen. Den hedder lingua på vores fagsprog. Og tungen, det er en stor muskel, som vi har inde i munden. I kan prøve at stikke den ud. Bare ikke gør det derhjemme hos jeres mor og far omkring tungen. Den kan bevæges rigtig meget. Og det er fordi, at tungen den bruges til at holde maden under tænderne. Så når man tygger, at det er på tandfladerne. Så den holder simpelthen maden ud til siderne, og det er også den, der er med til at skubbe maden ned, når den skal ned i struben og videre i spiserøret. I munden der har vi også noget spyt, nogle spytkirtler. Det ved I sikkert alle sammen, at I går og spytter eller et eller andet. Og nu siger I jo også, at I har været til tandlægen, så ved I også, at I får de der vatdippedutter op i munden. Det er faktisk for at blokere for alt det spyt, der kommer ud, sådan så han kan se, hvad han laver, mens han står over hovedet. Så der han lægger typisk en hernede og en op i overmunden, sådan så han blokerer for det spyt. Og spytten den er simpelthen med til at gøre maden blød, og sådan bedre kan synke den for det første, også senere hen, så det bedre kan komme igennem maven og videre ud i tarmene. Og i spyttet, der er noget, der hedder enzymer, som er med til at nedbryde alt, hvad vi får i. Både sukker og proteiner og fedtstoffer. De starter allerede med at blive nedbrudt op i munden, stille og roligt, og så bliver de nedbrudt mere og mere efterhånden, som de kommer ned igennem systemet. Nu snakker vi lige lidt om det med spyt. Så jeg prøver lige at vise for jer, I skal selvfølgelig ikke gøre det her derhjemme. For det første vil jeg snakke med mad i munden, og det næste, så skal I heller ikke spytte mad nu, det ser ikke så pænt ud. Men jeg prøver lige at tygge det i 15 sekunder, så kan I lige tælle imens. Og så kan I så se, hvordan det ser ud bagefter, når man spytter det ud, hvor meget spyt der er kommet i maden. Tæller du, Nadja? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Så kan I se, hvordan det ser ud. Det er ikke så lækkert det her, men nu er det heldigvis kun råbrød, men der er jo tydelig forskel. Den minder nærmest om havregrød, jo. Har I nogensinde fået det? Det har I sikkert. Ja. Og det er jo også sådan en helt cremet konsistens. Så nu er vi til synkeprocessen, som Nadja hun snakkede lidt om før. Og som vi snakkede om, så tungen, det er jo en rimelig stor muskel, kan I se. Man kan også mærke den herinde bagved, hvis man sådan trækker den tilbage. Det lyder lidt sjovt, når jeg holder her.
Men hvis man trækker den tilbage i munden, så kan man også mærke den. Men først så sker der det, at man tykker maden i små stykker, hvor det bliver blandet med spyt. Og så presser man det bagud. Og allerede her, når man presser det bagud, så bliver det til en ubevidst handling. Så er det sådan set en refleks, der sker. Ligesom I kender, hvis man slår på knæet, når I er hos doktoren, så sparker man. Det er det samme, der sker herinde, bare med en anden refleks, så man synker. Maden tungen presser maden bagud, og så lukker den strobelåget ned over luftrøret, trachea. Strobelåget, det hedder epiglottis på det fine sprog, vi bruger inde på hospitalet. I kender sikkert også altid med at hvis man får noget galt i halsen, så er det fordi, det smutter forbi strobelåget og ned i trachea. Men når man så synker, så lukker strobelåget ned over luftrøret, hvis det ellers er en normal refleks, man har. Og så presser tungen, det presser det forbi drøblen, og så ned igennem øsofagus, som er vores spiserør, I kan se herovre bagved. Det er et lidt bedre billede af spiserøret. Som I kan se, så hvis de forestiller jer, at heroppe, der er munden, den skal vende den der vej sådan set. Men så starter luftrøret her, og lige bag luftrøret, mellem luftrøret og ryggraden sådan set, helt herinde. Ryggraden, den ligger jo lige herinde. I kan også se luftrøret her. Der ligger spiserøret. Og det er beklædt med en slimhinde indeni, så det er sådan noget fedtet noget. Så det bedre kan føre maven ned. Føre maden selvfølgelig. Ned til mavesækken ind. Og når vi faktisk ikke har noget i spiserøret, så er det klemt helt sammen. Så er det bare lukket af. Sådan så der ikke kommer noget ned. Det er først når man begynder at tygge på noget, og at man begynder at synke det, at den der peristaltik eller synkerefleksen, den begynder at føre maden ned igennem og ned til mavesækken. Nu vil jeg fortælle jer lidt om mavesækken. Det er den lille fætter, vi har her. Som på vores fagsprog hedder ventriculus. Og ligesom eosofagus, som var spiserøret, så er vores mavesæk også klappet sammen, når der ikke er mad i den. Og derfor, når der så kommer mad herop, det der hedder cardia, det er ligesom indgangen til mavesækken. Der sidder en lille lukkemuskel, så det mad, man har i maven, det er ikke sådan løber tilbage i spiserøret. Men når maden kommer herned, og igennem cardia og ned i maven, så er det, den folder sig ud, som I kan se her. Det er en mavesæk med mad i. Så bliver den sådan rund. Og mavesækken, den er dækket af muskulatur, altså muskler. Og det vil sige, at hvis man rigtig tit spiser meget mad, så kan mavesækken vende sig til, at den bliver fyldt meget